Hej så, og velkommen til den her video i dag. Der spiller vi ind på DDP igen, hvor jeg igen er pro og alt sådan noget. Og den er lige reset. Luksus. Ja. Og i aften, der kommer der måske streaming. Og ja, han blev automuted, sælger en beast. Hvor mange penge har jeg? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 448 millioner. Jeg vil gerne være din tjener, Henry. Okay, nice. Jeg optager faktisk lige. Nå, om der Henry, han har også set min livestream mange gange, og han er subber til kanalen og sådan noget. Så thank you, bro. Ja. Jeg er mega snottet. Og igen, Pro det koster, hvad hedder det nu? Så sagde jeg, nej. Pro det koster 500 rigtige kroner, som I kan købe ind over, hvis I gerne vil have Pro. Advance koster vist 350, og Beast koster ved 150. Man kan lige skrive buy her, så kan man se det. Priserne går man så. Lag. Sådan. Beast permanent 200 kroner, okay. Advance 350 og Pro 500 kroner. Og det er så det, som jeg så har. Hvad han skal lave. Aner det ikke. Okay, jeg klipper lige til, hvor jeg ikke, hvor jeg lige er færdig med at mine lidt, hvor jeg har fuld inventory, så jeg kan se, at jeg sælger, og så går jeg nemlig ind og laver noget andet lige. Så jeg er tilbage lige om lidt. Så er jeg tilbage igen, og som I kan se her, så har jeg minet fuld inventar. Så kan jeg lige sælge her. Jeg går lige ind i den, så den ikke står og blokerer mig. Rimelig irriterende, når folk står og blokerer, ligesom jeg gør nu. Men tak. Tak. Tusind tak, du. Han giver mig meget. Nej, æblerne, dem har jeg sgu ikke brug for. Jeg kan bare skråstrege i det. Der er lagspack på serveren. Det er ikke mig, der lægger. Det er serveren, der lægger. Rip. Tak. Ej, han er godt nok sød. Tusind tak skal du have, William Lo. Ja. Nå, skal jeg tilbage til basen. Basen, plot. Og min testerpack, den vil selvfølgelig ligge i beskrivelsen, og IP'en vil selvfølgelig også være i beskrivelsen. Det er det jo intet. Sådan. Så kan vi jo hen. Jeg sælger ikke beacons nederen. Så kan jeg lige give ham det her. Det killer Java main. PvP ting. Der er mange. Vi har godt nok lidt nogen fælles. Explosion. Beast. Pro. Beast. Ja. Skrald. Nå, ind med det her møg. Sådan der. What? MC Killers hjelm, I love you. What the fuck? Nå. Skinkamp heroppe. Fed. Tænker vi lige mine for ham. Wow, vi får meget af det her. Lige tip, guys. I skal mine med en pro pickaxe, så får I meget mere ud af jeres høst, end I gør, hvis I bare miner det med hånden. For den har nemlig et eller andet enchanty, så det gør, at det bliver meget, at du får meget mere. Sådan. Ja.
Det her bliver måske en lille serie, der kommer kørende, hvor jeg spiller ind på den her, fordi jeg netop har købt det der Rank Pro. Så skal der også nok komme nogle Egg Wars, Egg Wars videoer. Og sådan noget. Ham der Henry, ja, han er stadig inde. Han har fået nyt skin. Fed. Alt derinde. Køb dødt. Weed. What? Weed, dem her. Sådan der. Og igen, min shop er... Min shop er ikke spam. I kan se, jeg har Pro hele vejen hen. Advanced hele vejen hen. Og Beast hele vejen hen. Jeg har også købt rank, og her er der udsolgt lidt, står der også her. Så lad os så tilbage. Jamen, jeg skulle lige spise, og så jeg klippede til dig fra hen. Ej, tak. Tak, Henry. Endnu en gang. Tak. 11. Sådan. Skal vi herhen. Herhen. Så navngiver vi den nemlig Beacon. Nej. Ja. Nu er der lag igen, mand. Sådan der. For meget overbalance her på serveren. Eller for meget pres på serveren. Beacon. Kan de så ligge sammen nu? Nej, det kan de stadig ikke. Lort. Og de kan ikke sælges. Lort. Jo, det kan de rent faktisk. Guys, tjek det tip her. Ja, sygt tip, man. Mans. Og så hedder de ikke noget, så hedder det Beacon som normalt igen. Jeg er god. Ej, okay. Lidt selvglad der. Sådan, tilbage med den. Sådan, den her video bliver nok måske kun 8 minutter lang, eller 10, fordi det bliver lidt kedeligt at kigge på mig til sidst. Nej, den er allerede hugget, hva? Nej, det er den ikke. Jo, det var den. Rip. Det betyder, at hun har været inde her for nylig. Så gør... nu er der chestflag igen. Jeg bliver market af sådan noget. PH Mikkel Hansen. Jo, det var ham der havde det overbåret. Tak. Skrædstræver Pro. What the heck? Der var ingen, der tager Pro Mines. Rare Mine. Sådan. Så skal der PH. MC Killer. Der er godt nok meget lag ind på serveren lige nu. Det er helt vildt. Here we go. Ja, så... Ja. Nu er videoen sådan 8 minutter lang, så jeg tror bare, jeg vil sige tusind tak, fordi du så med i den her video. Jeg håber, at du kunne lide videoen. Hvis du kunne, så smid et like, så kan du vise mig, at jeg... så kan du vise mig, at jeg kan lide det. Sådan, der var lige en, der kom i min vers. Jeg siger det lige igen. Tusind tak, fordi du som... Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du kunne, så smid et like, så kan jeg se, at du godt kan lide den. Og abonner, så kan du se, hvornår jeg lægger nye videoer ud. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du så med i den her video. Håber, vi ses.